Hej alle sammen. I dag vil jeg gerne lave en ny video, som er sådan et slags... Jeg vil påbegynde en ny serie, hvor der er det sådan storytime, fordi... At det er sådan... Jeg elsker at se sådan nogle videoer, hvor der er en eller anden, der sidder og fortæller en historie fra deres liv, eller et eller andet. Og det var så hyggeligt, og jeg synes, man lærer folk lidt bedre at kende, og... For ligesom de her ting at vide, som man måske ikke normalt ville have at vide, hvis det var, en normal makeup video. Og jeg ved ikke, thumbs up den her video, hvis der er, jeg vil se noget mere af det her. Jeg vil nemlig gerne snakke om min hospitalsoplevelse. Jeg blev inspireret, for jeg havde egentlig overhovedet ikke engang... Altså, tanken havde ikke strejfet mig, at jeg ville lave en video om det her. Før det bare så Simone Wolfs video, hvor der, hun snakker om, at hun var tæt på en blodprop. Fordi de er en anelse ens, og så alligevel ikke. Det skete en dag, hvor jeg var... Ja, så det, jeg kan huske, var august. Jeg har mit armbånd her, men der står ikke nogen... dato på det her, var det, jeg fik, da jeg var på hospitalet, bare det som bevis. Jeg kan huske, at det var sådan i 7. klasse, mener jeg. Jeg mener, det var der, hvor vi var i en anden bygning. Vi havde engelsk team, og jeg var sådan lidt, okay, fint nok. Og så lige pludselig kunne jeg mærke, at jeg fik en smule ondt i hovedet og en smule kvalme, og jeg tænkte, nå, men det er bare hovedpine og kvalme, altså. Og jeg sad sådan og prøvede at filme af i timen og sådan noget, og så kiggede jeg på tavlen, og endelserne på alle ord var væk. Og når jeg siger, at endelserne på ordene er væk, så er det ikke bare sådan, som om der er en, der har stået og vasket dem ud, eller noget. Det ligner bare, at hun kun har skrevet halvdelen af nogle ord. Og det var ekstremt skræmmende. Fordi det er ikke, fordi jeg er ordblind eller noget. Jeg er velfungerende. Altså, nu siger jeg ikke, at ordblind ikke er velfungerende, men jeg er ikke ordblind. Så det var bare mærkeligt, og det var en smule, altså jeg var sådan, hvorfor mangler du at skrive endelserne på ordene? Jeg kan huske, hun havde skrevet chair, men hun havde, jeg kunne kun se chai, det var C-H-A-E, men hun manglede det der R, så sådan, du mangler altså R'et på chair, og så var hun sådan, nej, det er lige der, så tegnede hun den sådan op, og jeg tænkte sådan, hvad fanden er det, der sker? Det var ikke, altså det var som om, jeg ikke kunne se noget på det her øje. Men det var ikke, fordi jeg var blind på det øje, eller man kan sige. Altså, det var ikke sådan, at det var sort. Det var bare som om, at I ved, en grøn tavle, hvor det var, at der var også tavle herinde, og ordet stod her, men der stod bare ikke noget. Altså, det er ligesom, hvis det er, at I bare skriver chai, og så siger jeg, at der står chair. Altså, så jeg fik det sådan lidt skidt, og jeg begyndte at gå lidt ud for, at jeg var sådan lidt, ej, det kan simpelthen ikke passe det her. Jeg spurgte min lærer om lov, selvfølgelig, mobber. Og jeg fik noget vand med ud, og så gik jeg lige en tur i skolegården. Og så havde det ringet, og jeg var gået ind igen, og jeg havde ikke fået det bedre. Så jeg gik ind til Silja, som bare er min super dejlige veninde. Og hun hjalp mig så ned på parkeringspladsen, hvor det var, at jeg så fik... jeg ringede til min mor, og så kom hun og hente mig. Og det første, jeg gjorde, da jeg kom ind i bilen, det var selvfølgelig at klemme mine fingre i bildøren. Det gjorde selvfølgelig virkelig, virkelig ondt, og jeg havde faktisk, da jeg var færdig, havde jeg sådan... sådan dropmærke over her, fordi det var, altså jeg smækkede jo bare døren, som jeg normalt ville gøre det, så bare fat i dørkampen, så trækker jeg bare ind, jeg ved ikke, hvordan det var, der skete, men jeg klemte mine fingre i døren i hvert fald, og hold kæft, det gjorde, kan jeg bare huske, og så var min mor sådan, ej, er du okay, og så sådan, ja, jeg kan ikke rigtig se noget på det her, og jeg kunne ikke rigtig forklare mig selv, jeg var bare, og det var sådan lidt, altså, på det tidspunkt tænkte jeg ikke rigtig over det, men jeg var bare sådan, jeg kan jo ikke formulere mig, så jeg begyndte at gå lidt i panik, og min mor sådan, ej, vi kørte altså hen på lægehuset. Og så kørte mig hen på lægehuset, hvor det var, at de så sagde, at vi ville sende mig videre til hospitalet. De ville gerne ringe til en ambulance, min mor, hun kørte bare. Så vi kom hen på hospitalet, og der blev jeg sådan taget imod og sådan nogle ting. Og jeg kan faktisk ikke helt huske, hvad det var, der skete, men ja, de lagde mig ind i en hospitalseng. Hvor jeg fik lov til at ligge, og jeg så... Hvad hedder det? Beverly Hills? Et eller andet. Hold kæft, hvor egentlig lort. Der lå jeg sådan lidt, og så jeg skulle til en milliard forskellige scanninger, for de kunne simpelthen ikke regne ud, hvad det var. Ja, de tog først blodprøver, og så sad jeg med sådan en anden dæmsedut ind i armen. Jeg ved ikke helt, jeg tror, det var en af de her saltvandsting, for jeg var sådan et eller andet ved siden af mig. Min hukommelse er ret svækket efter det her. Fordi at jo længere tid der gik, jo mere... Jeg blev faktisk lammet i hele den her side. Når jeg smilte, så var det kun i den her side. Jeg kunne ikke rigtig, altså jeg kunne godt bevæge mig, men jeg kunne simpelthen ikke rigtig mærke noget i hænderne. Jeg begyndte at have sådan, I ved, hvis der er ens hånd sover, det havde jeg i mine fingre, sådan en stikkende fornemmelse. Især i fingerspidserne, også nede i foden. Og jeg kunne generelt bare ikke rigtig
håndtere det selv. Jeg kunne ikke rigtig holde balancen. Og det mest skræmmende af det hele var, at jo længere tid det gik, jo mere mistede jeg af min hukommelse. Jeg troede aldrig, jeg skulle opleve et hukommelsestab før, men det var, altså i det, den situation der, så anede jeg virkelig ikke, at det var det, jeg havde, eller man kan sige. Altså jeg havde ingen anelse om, hvad der foregik, og sådan, hvad fanden er det, der sker, altså der er ikke noget galt med mig. De spurgte mig hele tiden, hvad fik du til morgenmad, hvor gammel er du for eksempel, de spurgte mig, hvad for en dato jeg havde fødselsdag. Jeg sagde, jeg havde fødselsdag den 24. august, det har jeg ikke. Jeg kender ikke nogen, der har fødselsdag den 24. august. 1997, tror jeg det var. Jeg sagde, jeg havde fødselsdag. Det har jeg ikke. Jeg har fødselsdag den 12. juli. 1999, vil jeg mærke. Så det var sådan et skræmmende. Jeg blev ved med at sige, at jeg kan ikke huske, at jeg har fået til morgenmad. Så jeg går ikke rundt og husker på, men det kunne jeg godt, for jeg faktisk den eneste dag om morgenen, hvor jeg faktisk har spist noget rigtig morgenmad. De spurgte mig mit navn, jeg sagde bare Tine, og så mit efternavn, men jeg har jo et mellemnavn, og jeg hedder Tine Maria, men jeg sagde kun Tine, og så mit efternavn. I kender det nok alle sammen alligevel, men altså alligevel. Og det var bare uhyggeligt, så jeg skulle ind. Noget af det første, jeg skulle, det var, at jeg skulle ind til sådan en kvinde, som havde sådan nogle, ja, jeg ved sgu ikke rigtig, hvad det var. Det var sådan nogle vatklumper-agtige, hvor hun havde puttet sådan noget, jeg vil sige, det havde konsistens som voks. Det puttede hun ind på mit hoved. Så var der sådan nogle ledninger ud fra det, hvor, nej, det var sgu da ikke sådan nogle vatdæmser, det var sådan nogle sugekopper, som hun så sat ind på hovedet. Og jeg kan ikke helt huske, hvad det var, det gjorde, men det var i hvert fald en slags scanning. Jeg faldt i søvn, det tog sådan 40 minutter, jeg faldt i søvn imens, altså. Det var meget fint nok, det var sådan, som om der en, der sad med siddet i din hovedbund. Det var meget lækkert nok, men ja, hele situationen var lidt skræmmende. Og så havde jeg været igennem det, de fandt ikke noget som helst. Så de tog jo de der blodprøver, og de sad med den der saltvandsprøve, og jeg ved ikke hvad. Og jeg mener, jeg var inde til 3 scanninger, men jeg kan ikke lige huske, hvad den sidste var. Men de sendte mig så ind til en MR-scanner. Og den kan se, om der er brud, eller om der er blodpropper og sådan nogle ting, og det var så det, de sendte mig ind i, og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det sådan en kæmpe stor cylinder, som man sådan bliver kørt ind i. I ved, hvis I har set de der hospitalserier, så ved I, at der er sådan nogle gange, hvor de sender mennesker ind i, for eksempel i House eller Grace Ud Verden, eller måske med i, der er der sådan en rundt, og så er der sådan et bord, der kører ind, hvor der er, man så ligger på. Og jeg havde så sådan en dimse dybt på hovedet, og jeg skulle bare ligge bum, stille. Der skulle jeg så ligge i 20 minutter. Og man kan ikke bare falde i søvn der, for jeg tænkte, jeg falder sgu da bare i søvn. Men der var sådan mega høje lyd derinde. Pisse irriterende. Men der skulle jeg ligge, og de fandt ikke noget. Fordi at de symptomer, jeg havde haft, hukommelsestab, lammelse, sådan nogle ting, de var meget sammenlignelsesværdige, hvis man også kan sige sådan, med en blodprop i hjernen. Men det var det ikke, åbenbart. Men mens jeg sad og ventede på, at jeg kunne komme ind i den der scanner der, så der havde de nogle bøger udenfor. Der sad jeg så også sådan, mor og mig bede min bog, som jeg kan sidde og læse. Fordi jeg havde glemt alting om, at jeg kunne overhovedet ikke huske noget af, hvad man læste og sådan nogle ting. Så hun gav mig noget sådan, her har du junglebogen, siger hun så. Det er noget, hun har fået genfortalt, for jeg kan faktisk ikke helt huske det. Og så sidder jeg bare der, og jeg er sådan, hvad er det her nu for en bog? Jeg ved, hvad det er for en bog, men jeg kan simpelthen ikke. Det lå lige på spidsen af tungen, men jeg kunne bare ikke få det ud af munden. Jeg tænkte sådan, hvad fanden er det her for en bog? Og jeg vidste, jeg kendte den, men ej, den her sol her. Jeg håber, at det her fungerer med solen. Det er sådan lidt træls, men ja. Så jeg så sådan lidt med den der bog, og jeg tænkte sådan, hvad fanden er det her for en bog? Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Og det der skræmte hende mest, det var bare det der med, at hun sagde, inden det var, at hun gav mig den, der sagde hun, her har du junglebogen. Og jeg kan bare huske, at da det var, at hun så fortalte mig det bagefter, så hun var sådan, hun var bare lammet, hun stod bare, ej, det kan simpelthen ikke passe, hun begyndte at blive virkelig bange, fordi, hvad nu hvis det var et eller andet, man kunne dø af, altså, det kan det være, hvis der er noget, der foregår op i hovedet, så er der, altså, jeg vil ikke sige, der er stor chance for, at du kan dø, men der er en risiko for, at det kan være noget alvorligt. Så, tja.
Jeg kan faktisk ikke rigtig huske så meget efter det. Jeg kan huske, at de ikke kunne finde en diagnose på det, på noget. De kunne ikke finde noget som helst. Og det eneste, de kunne finde ud af, var, at det kunne sammenlignes med migræne med aura. Jeg mener, jeg har nævnt, at jeg har det i mine oil pulling videos, hvis jeg husker, at der har jeg migræne med aura. Det er bare, I ved, det er migræne. Det er virkelig simpelt. Altså, der blev jeg også overvældt med en kæmpe omgang migræne. Altså, det er sådan noget, du er bare nødt til at ligge helt stille, fordi hvis det er, at du flytter dig, så kaster du op. Og det siger meget om mig, fordi den der kastede jeg op, det var første gang siden jeg var 6 år. Der var jeg 13 eller 12, og det var første gang siden jeg var 6 år, at jeg havde kastet op. Hvilket var, det siger så meget om mig, altså jeg kaster aldrig rigtig op. De sagde, at hvis det var, at jeg begyndte at få det flere gange, jeg har fået det 2 gange siden. Og der sagde de, at hvis der jeg får det igen, så skal jeg ind og have det rygmarvsstik. Så er jeg sådan lidt, jeg gider ikke at fortælle nogen, hvis der jeg får det igen, jo. Fordi altså, jeg gider sgu da ikke have det der rygmarvsstik. Nej, men jeg har fortalt det, når jeg har fået noget. Det har ikke været nær så voldsomme gange. Det har været sådan noget, hvor der er, at jeg har ikke kunne se noget på det her øje. Og så har vi taget dig ind, og så er det stillet af, og så kan vi tage hjem igen. Så... Men det her var bare min historie. Der er garanteret mere til, men det er svært at huske det. Og jeg håber, at jeg kan forstå, fordi der, altså meget af det her har jeg fået genfortalt. Og der er nogle små steder, jeg kan huske det. Og nu er det også 2 år siden eller sådan noget. Så det er lidt mere sådan fjernet nu. Men igen, altså dengang på det tidspunkt havde jeg hukommelsestab, og meget af den der hukommelse, som jeg tabte derhen, der er ikke rigtig kommet tilbage nu. Jeg kan jo huske mit navn og alt sådan ting. Jeg kan godt læse fint nu. Men det tog mig faktisk cirka 1,5 år at vende tilbage til mine normale læseevner igen. Så ja. Men det var alt for den her video. Jeg håber ikke, at den virker sådan virkelig skræmmende eller noget, fordi det er, migræne med aura er meget sjældent. I skal ikke regne med, at I selv får det, hvis det er. Hvis I har det, så må I meget gerne skrive jeres oplevelse med det nedenunder. Eller hvis I har haft en anden ubehagelig hospitalsoplevelse, vil jeg faktisk rigtig, rigtig gerne vide den, hvis der selvfølgelig har lyst til at fortælle om den. Så ja, det var alt for den her gang, og hvis I gerne vil se flere af de her storytime-videoer, så husk at thumbs up. Og kommenter også gerne lige nedenunder, hvis I gerne vil have flere, fordi så ved jeg sådan lidt bedre, hvem der er, der gerne vil have det og sådan nogle ting. Så husk at følge mig på Instagram, og min blog er aktiv, og ja, sociale medier, informationer, alt sådan noget. Det er beskrivelsesboksen, den er svækket med det. Altså, du skal bare ned og kigge. så ja, det var alt for den her video. Jeg håber, at I nød den, og så ses vi i næste. Hej hej!